Den video, du skal til at se nu, den er filmet live i min pop-up medlemsgruppe, som jeg har haft på Facebook i uge 48. I uge 48 og uge 49 her 2019, der er det stadigvæk muligt at blive medlem. Der følger du bare linket herunder. Og er vi past that time, så må du bare se den, og så tænke, ah, kan vide, om der ikke kommer en pop-up gruppe igen, jeg kan melde mig ind i. Og det her, min pop-up gruppe, det er jo en reklame for min online medlemsklub, som du sagtens kan blive medlem i. Jeg åbner for medlemskab 3 gange årligt, og det gør jeg i min shop. Så der er det bare med at følge linket herunder og se, hvornår jeg åbner op for min medlemsgruppe næste gang. Min medlemsgruppe, det er en 12 uger lang gruppe, hvor det er, at jeg arbejder specifikt med nogle teknikker, som gruppens medlemmer ønsker, og gruppens medlemmer modtager kompendier og undervisning. Så, men se med her. Det her det er et lille bitte udpluk af at strikke masker sammen. Så kom og vær med. Hej hej, og velkommen til. Det her det er jo dag 2 i vores medlemsgruppe, eller rettere dag 1. Fordi i går det var jo bare velkomst. I dag der skal vi rent faktisk arbejde med noget. Vi skal arbejde med indtagninger. Hvordan man kan strikke 2 masker sammen på flere forskellige måder. Sådan så de peger til højre og til venstre. Og nu er jeg lidt i tvivl om jeg er spejlvendt. Så til min højre og til min venstre. Så ja, det er det, det skal handle om i dag. Og jeg er jo med her live, så jeg bruger lige et øjeblik på at sige hej og velkommen til. Så hej Angelina, hej Malena, dejligt at se jer. Og ja, det er jo jul. Så prøv lige at se herop bagved her. 8 små julesokker har jeg fået strikket, og det er ikke fantastisk. Jul er jul, det er jo snart. Så, men ja, jeg håber, at I har glædet jer. Hej Lis, og velkommen til. Men jeg kan også se, at der er rigtig mange af jer, der har åbnet mailen og allerede har kigget igennem. Og det, I har fået her til at starte med, det er jo, hvordan man strikker 2 masker ret sammen. Og det her det er jo sådan en lille bitte bid af, hvordan et kompendie kunne se ud i medlemsklubben. Så I får sådan, ligesom sådan en lille snip af et kompendie. Og I får en lille snip mere og en lille snip mere. Sådan bliver det her sådan lidt julekalender-agtigt over en uge, bare sådan lidt hyggeligt, tænkte jeg. Ja, det var lige sådan kort om det, sådan lidt praktisk. Ja, så var der en ting, jeg skulle sige, men det har jeg jo glemt. Og det er jo fordi, det er live og alt muligt. Jeg har ellers nogle noter liggende her. Jeg går live onsdag og torsdag også. Og nu vil jeg vende kameraet, og så skal det jo handle lidt om at strikke nogle masker sammen. Og jeg har lidt i ærmet til jer, så glæder jeg. Og tusind tak, fordi I vil se med selvfølgelig. Det sætter jeg jo stor pris på. Sådan der. Så skal jeg lige have tippet mit kamera lidt. Og have det ind på plads her. Så. Og se lige her. Jeg har julet lidt her for jer. Er det ikke hyggeligt? Sådan der. Godt. Nu kan I se her. Jeg har lavet sådan en lille strikkeprøve her. Og jeg er på retsiden lige nu, og jeg strikker ret ved de første 3 masker, og ved de sidste 3 masker her. Og så har jeg lavet 2 centermasker, og jeg vil lave mine indtagninger herinde. Og lige nu, der vil jeg bare vise jer lidt, hvordan at det kan se ud med de her midtermasker, alt afhængig af, om man laver højre- og venstredrejede indtagninger. Så den er jo ikke ligesom det, I har fået på jeres mail. Nogle af indtagninger er de samme, men her der vil jeg vise lidt om, hvad det er, man kan, når noget er venstredrejet og højredrejet. Og det er jo live, så det går jo lidt langsomt, for jeg har nogle masker, jeg skal strikke henover her. Og det håber jeg, at I har tid til at sidde og se med, og vil hygge jer lidt med det. Sådan her. Strikker jeg bare hen til 2 masker før min midtermaske. Og der er jeg nu, eller mine midtermasker. Og jeg har sat mig køer her, fordi jeg sidder og snakker, så er jeg fri for at skal tælle, hvor de er henne. Og jeg kan i princippet rigtig godt lide det her med at sætte nogle markører. For skal jeg ikke tænke så meget, jeg skal ikke tælle så meget, jeg skal ikke kigge efter i mit strikketøj. Det virker bare. Sådan der. Godt. Så vil jeg gerne have nu her, at indtagningen her, den skal pege til højre først. Og den, der peger til højre, det er jo 2 ret sammen. Sådan der. Prøv at se her, når jeg har strikket dem. Så ligger den bagerste maske, den ligger så ovenpå, og det gør,
at indtagningen den peger til højre. Så strikker jeg lige mine to midtermasker her. Sådan her. Og så herover så laver jeg en indtagning, der peger til venstre. Jeg laver min ny forbedrede LLS-feed. Det var jo den, jeg skrev til jer. Det er min favorit, hvor jeg altså stikker ind her. Og lader masken blive på. Stikker ind her bagi. Og kun igennem en maske. Ja, ja. Sådan der. Ind bagi. Og så trækker jeg igennem. Sådan der. Og så kan I se, så er det den forreste maske, jeg strikkede først, der ligesom ligger øverst. Og derfor så peger den til venstre. Og der findes flere forskellige måder at strikke indtagninger til venstre på. Og så vidt jeg ved, og jeg skal ikke kunne sige det med 100% sikkerhed, fordi der er jo intet, der er skrevet i sten. Så, hvad hedder det, så findes der utrolig mange måder at lave indtagninger til venstre på. Men der findes bare en at lave dem til højre på. Nu vender jeg om, og når jeg vender om, så strikker jeg ret herover på mine kantmasker, mine tre kantmasker, og så strikker jeg vrang over det andet. Det gør jeg for, at mine kanter ikke skal rulle, og jeg til sidst har en prøve, der er pæn at se på. Og det kan jo være, hvis du er med her, hvor du tænker, at jeg vil lære noget nyt, så vil du gerne have en prøve, der er pæn at se på. Jeg har slået 22 masker op, og så har jeg startet med at strikke tre retriller. Så kan du lave sådan en prøve her også, og så have den at kigge på. Sådan her. Jeg kan se, at der er 15, der ser med, og jeg forestiller mig på grund af tidspunktet, at der er nogen, der har snedet sig til at se efter, og måske ikke engang har lyd på, der bare sidder og kigger på. Så skriv lige, hvis det er muligt, om I ser med fra job, eller om I simpelthen er fri nu. Det er lidt spændende. Og det er også derfor, jeg forsøger at variere min tidsrum, hvor jeg er live i. Hej Anne, og velkommen til. Sådan der. Godt. Jeg strikker en pind mere, hvor jeg gør præcis det samme. Og så lige om lidt, så bytter jeg om på de to, og så skal I se, hvad det gør ved mine midtermasker. Så er jeg herude i mine kantmasker, dem strikker jeg lige ret. Diana, hun er fri. Sådan der. Adressen, hvor det kommer fra, Inna Luke, du siger, du har lige tjekket, at det ikke kommer. Den hedder knitting@k.dk. Så. Og Malene, hun er fri og smutter snart tøserne til klaver. Ja. Så. Er det dine piger, der står på skøjter, Malene? Tænker jeg. Jeg bliver nysgerrig nu. Jeg har lige set din video på YouTube. Og Inge, hun nyder livet som pensionist. Og Henny, hun er med, uanset tidspunkt. Fedt. Godt. Så kommer jeg hen til igen, hvor jeg har to masker tilbage. Strikker to masker sammen. Sådan der. Det var meget nemt. Fridag, normalt i aftenvagt. Dejligt, Nina. Nicoline ligger hjemme under dynen og lytter til regnen og til mig. Inna Luke, vil du ikke sende mig din mail? Bare på en besked herinde på Facebook, så er det så fint. Så, og Malene, du siger, at de var lånte, de piger. Malene, hvis man er interesseret, så har hun en fin lille YouTube-kanal for de mindste med lidt musik, der er rigtig hyggelig. Og det her, det var min ny forbedrede LLS. Og selvfølgelig, Malene, spiller dine piger der musik. Det er da klart. Sådan der. Se, hvor pænt den peger til venstre. I kan virkelig se det her nedenunder nu. Det er jo pænt. Sådan der. Jeg kan enormt godt lide, at man finder sig sin venstredrejet indtagning, som man synes om. Super fint, Inna Luke. Jeg tjekker lige op på det bagefter, for det kan jo være fordi, at den måske ikke er gået helt igennem systemet så bare. Så godt. Ja. Ja, Malene, jeg er jo bare glad for, at der er et alternativ til Popsi og Krille, som jeg synes er lidt mere lydigt. Jeg er jo en mor, der er oppe i årene. Sådan der. Nu er jeg på vrangsiden. Og så strikker jeg igen. Årsagen til, at jeg laver de her indtagninger til højre og venstre, ikke bare strikker to ret sammen, for eksempel. Det kunne man jo godt gøre lige efter hinanden. Det kommer I til at se rigtig tydeligt lige om lidt. Fordi lige om lidt, så vender jeg om og gør det modsat. Skal I prøve at se, hvilken effekt det har på midtermaskerne. Og så kan vi jo slutte af med, at jeg laver bare med to ret sammen.
tænker jeg, til begge sider. Og så kan I se herinde på midtermasken, hvordan det hele ser ud. Ej, kommer der adventskalender på din? Ej, hvor hyggeligt. Det glæder jeg mig til, Malene. Malene, du må gerne smide et link ind til din lille YouTube-kanal med musik for de mindste, for jeg synes simpelthen, den er så hyggelig. Malene, hun er musikpædagog, skal jeg skynde mig at sige, og har været på kursus ved mig på Fanø. Det er der, vi har mødt hinanden første gang. Så sådan der. Se nu lige her. Nu gør vi det jo modsat, så når jeg kommer hen til min mærkemaske herhenne, sådan der. To masker før. Så nu laver jeg LLS her. Altså en venstredrejet indtagning. Sådan der. Og når jeg vælger at lave LLS, så er det jo som sagt, fordi det er min yndlings. Men også fordi, at jeg tænker, at det er en af dem, der godt kan tåle at blive set et par gange. Eller 1000, inden man synes, den er fantastisk. Sådan der. Så strikker jeg lige to ret sammen her. Godt. Sådan der. Og så vender jeg og strikker vrang. Og så når jeg kommer tilbage til den her pind her, så skal I lige prøve at kigge godt efter på det her, her jeg har strikket. Jeg skulle til at sige, som vi har strikket. Som om, at jeg var to. Sådan der. Jeg, der ser med både live, og jeg, der ser med efterfølgende, når videoen ikke er live længere, I må rigtig gerne skrive om... hvordan I har det med den her indtagning til venstre. Hvad for en af jeres favorit? Min favorit, det var jo for eksempel den her, ny forbedret LLS. Men jeg ved jo for eksempel, min gode veninde, Nitbar Trine P., hendes, det er jo, hun kalder den OTI, og jeg kalder den O-overtagning, eller overtræksindtagning. Så, ja... Og det er helt i orden, at man har nogle forskellige. Man skal ikke nødvendigvis kunne lide den samme som mig. Så Angelina, hun kan godt lide LLS. Den nye eller den gamle, Marlene. Og LLS, det er den, der også hedder SSK på engelsk. Og den, jeg laver her, det er så den, som der hedder New Improved SSK på engelsk. Det er ikke en, jeg har opfundet. Sådan der. Nu prøver vi lige at kigge lidt på det. Her først. Hernede. Og vi kan se det endnu tydeligere, når jeg har strikket den næste pind. Hernede, der kommer det her stykke her til at se meget bredt ud. Så det vil sige, at hvis man har sin mærkemasker her, og laver indtagningerne til den her side her, så kommer det til at se meget bredt ud. Og heroppe, der kommer det til at se mere smalt ud. Der bliver det bare de her to herinde, der er tydeligst at se. Og det er simpelthen ren synsbedrag. Men jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man lige ved, at der er faktisk en forskel. Og selvom der står én ting i en opskrift, så kan man jo vælge at gøre noget andet, fordi at man ved, det kan man bedre lide selv. Sådan der. Jeg kan jo altid rigtig godt lide, hvis jeg for eksempel strikker en raglan, så kan jeg rigtig godt lide, at de vender, ligesom de gør nu. Altså ind mod mine mærkemasker. Og det er uanset, om man har en, eller man har to, eller man har tre, så kan jeg bedst lide, at de ligesom vender ind imod, sådan så det er en venstredrejet indtagning før mærkemaskerne, og en højredrejet indtagning efter mærkemaskerne. Og når jeg har strikket vrang tilbage nu her, så viser jeg lige, hvordan det vil se ud, hvis jeg bare strikkede to ret sammen på hver side. For det ved jeg nemlig. Jeg ved, der er både i gruppen her, I har jo svaret på nogle spørgsmål. Der er rigtig mange, der er medium. Der er rigtig mange øvede. Og så er der en god portion også her, som der er begynder. Og derfor så håber jeg på, at jeg kan nå rundt omkring jer alle sammen. Og de rigtig øvede strikkere, de ved jo godt, helt sikkert, hvorfor man ikke strikker to ret sammen. Hvis det nu for eksempel var en raglandindtagning efter hinanden. Eller hvis man strikker et bladmønster for eksempel. Vil man så gerne have den der midtermaske? Vil man gerne have den bred, eller vil man have den smal? Hvad er det, man gerne vil? Og ja, nogle gange så står der da noget skrevet i en opskrift. Men husk på, at dem, der skriver opskrifterne, der er nogen, der har skrevet opskrifter i rigtig mange år.
Og der er også nogen, der bare har skrevet opskrifter i et par år. Der er nogen, der ligesom jeg, der er mega nørdet, der har tjekket alt muligt forskelligt ud. Og så er der dem, der bare gør det, de har lært og altid bare plejer at gøre. Kan I se det lidt nu her? At hernede så flaner det hele ligesom sådan lidt ud af her. Og den er bred, og herop der bliver den ligesom smallere sådan synsmæssigt at se på. Og så skal det jo selvfølgelig altid lige strækkes og vaskes lidt. Fordi at det ser altid ud som om, at den her venstre drejede indtagning, den popper lidt mere frem end, end den højre drejede. Og det er min erfaring, at det ligesom i vask arter sig rigtig fint. Og Angelina, du kunne godt lide den nye. Så er du ligesom mig jo. Den er nemlig bare pæn. Sådan der. Nu strikker jeg så lige to ret sammen bare herhenne, både før og efter. Så jeg siger to ret sammen. Sådan der. Flyt mærkemaske. Strikker to ret. Flytter mærkemaske. Strikker to ret. Så. Hej Alice, velkommen til. Du skriver, at du har svært ved at forstå, hvornår jeg går live, for du vil rigtig gerne have set det hele, når det står et sted. Ja, i dag der stod det ikke et sted, og det var fordi, som jeg også sagde i går, at jeg havde fået sådan en hast, jeg blev presset ind til vinterdæk, fordi vi skal til Jylland. Og så havde de ikke tid i virkeligheden, men så sagde de, at hvis de fik en åbning i dag, og det regnede med, at de fik, så, så ville de bare ringe til mig. Så det er derfor, jeg ikke har haft en tid i dag. Men jeg har tiderne, dem har jeg lige nævnt her i begyndelsen. Og så skriver jeg dem også op inde i gruppen. Og Inger, hun siger, ellers som Steven West udvikler sine egne metoder. Ja, og som han også siger, så er det nogle metoder, de opstår ved, at man faktisk har lavet noget andet, end det man skulle. Lad os bare sige det sådan. Nu skal jeg lige se her. Jeg snakkede bare, så jeg er lige lidt i tvivl, om jeg lavede en venstre drejet indtagning herover. Eller en højre drejet. Gjorde jeg det? Strikker jeg to ret sammen? Nej, nej, se. Jeg kører lige på automatik. Sådan der. Ja. Jeg elsker, at der er strikdesignere derude, som Steven West. Og ja, der er jo mange andre end ham også. Som der siger. Ja, det kan da godt lige være, men skal de være sikre på, at de vender rigtig benene, det gør de her. Jeg opfinder lidt mit eget, for jeg prøver mig frem, og så ser jeg, hvad jeg godt kan lide. Det er så godt, fordi det mangler der i den her strikkeverden. Der er alt for mange regler og alt for meget sort strikkeskole, at hvis en strikdesigner har skrevet noget, og særligt hvis det er... Ja, nogle strikdesignere kan godt blive sådan rimelig emsige omkring deres design. Så hvis man nu har lavet lidt om på det, så er de glade for det. Det synes jeg er ærgerligt, fordi at som strikker, der må hovedformålet være, at man strikker, fordi man godt kan lide det. Men også fordi man gerne vil tilføje sit eget præg og gøre det, man har lyst til, lidt ligesom når man syr. Så ja, det var lige sådan en lille en fra mig af. Sådan der. Så vender vi lige om igen. Og se her. Nu havde jeg jo her strikket to ret sammen, som der bare peger til højre, og det samme har jeg gjort her. Og det er ikke så tydeligt at se endnu, så jeg tager lige en pind mere, for det er altid lettere at se over to pinde. Sådan der. Så jeg håber, I kan lide at se med her live i langsom strikkestil. Jeg nyder selv i min medlemsgruppe det her med, at man kan gå live og vise noget, og folk de kan spørge til, ah, jeg så det ikke rigtigt, vil du ikke lige vise det igen, eller vil du ikke prøve at forklare det med nogle andre ord, hvorfor det er sådan, som det er, eller nogen, for nogen, der opstår spørgsmålene, mens man sidder og ser. Og der kan jeg rigtig godt lide, at jeg så kan gå ind og svare på det. Og det fede ved, at det er på Facebook i en gruppe, det er, at alle kan være med, fordi jeg kan holde prisen nede. Hvis jeg skulle til at have sådan noget medlemskabsprogrammer, det er alt for dyrt i forhold til, hvor mange der tilmelder sig, ganske enkelt. Og jo dyrere det bliver for forbrugeren, jo mindre tror jeg, at forbrugeren har lyst til at tilmelde sig, skal jeg være ærlig. Jeg i hvert fald, jeg sætter ligesom en pris, hvad jeg synes, jeg selv vil betale.
Så det er derfor, det foregår via Facebook. En Facebook-gruppe og via mail. Og jeg skal skynde mig at sige, at der er altid nogen, der oplever problemer med mailsene. Så når I sidder derude og siger, jeg har ikke fået en mail, så er I ikke de eneste. Det er der altid problemer med. Og det bruger vi altid den første uge på, ligesom at få styr på det med mailene. Og det er også derfor, jeg lukker ned for salg en hel uge, før jeg åbner. Fordi der skal simpelthen være styr på mailene, inden at jeg går i gang med selve forløbet. Sådan her. Nu strikker jeg bare og fjerner markørerne. Fordi nu er min prøve sådan set færdig. Og det jeg så gør, når jeg afslutter den, det er, at jeg afslutter den med endnu 3 ret riller. Altså 6 pinde, eller 5 pinde, og lukker af på den 6. på vrangsiden. Sådan der. Godt. Og jeg har valgt at strikke et lidt tykt garn, og så lidt fast, sådan, så man kan se, hvad der er, der sker. Sådan her. Hernede ved den her. Og det er en smagssag, hvad man bedst kan lide. Jeg har vist den her indtagning her i min strikkebootcamp også. Og det er helt klart, når man laver en afstemning, så er der nogen, der kan lide den nederste rigtig godt. Der er nogen, der kan lide den midterste. Men den øverste heroppe, der kan I godt se, det er som om, der, ligesom, det er, som om, der ikke, det ligner, der ikke sker noget herovre i den her side her. Selvom det gør der. Og så ligger indtagningerne bare her. Så ikke, at man ikke kan gøre det, men det er bare som om, at det ser lidt forkert ud. Så, og Nicoline, hun spørger, om jeg laver en online workshop i det nye år. Det gør jeg. I det nye år, der starter jeg både medlemsklub op fra uge 1. Der får man mail i uge 1, og i uge 2, så er der live undervisning. Og jeg starter strikkebootcamp op med sjaler, og jeg har vinter, online vinterskole med patentstrik, så jeg har masser, der kommer i det nye år. Men medlemsklubben, det er det, der kommer først. Sådan her. Så det var vores lille prøve her. Og hvis du nu strikker sådan en lille prøve her, så må du rigtig gerne lægge billeder op af den inde i gruppen. Det er nemlig rigtig sjovt at se hinandens billeder. Og hvis man deler på Instagram, så må man jo rigtig gerne tagge mig, @bajk, ligesom herinde på Facebook. Det er præcis det samme. Jeg vil enormt gerne se, hvad I har lavet. Så det sætter jeg pris på. Og ja, som jeg også sagde i går, inviter endelig nogle venner med herover i gruppen. Spørg dem, om de ikke har lyst til at være med. Selvom vi er gået i gang, så kan man jo sagtens nå at få en masse ud af det endnu. Og jeg lukker gruppen på et tidspunkt, men jeg lukker den ikke lige med det samme. Nu strikker jeg lige en ret rille, efter vi er færdige. Men jeg lukker den sådan, ja nok. Lige omkring jul, der lukker jeg gruppen. Men så snart vi når til, hvad hedder det, ja, en uge efter den her, altså vi er uge 48, nu uge 49, så trækker jeg mig lidt fra gruppen. Så svarer jeg ikke længere så meget på spørgsmål. Men i uge 48, der går jeg live, og i uge 49, der svarer jeg stadigvæk lidt på spørgsmål. Og omkring jul, så lukker jeg, fordi der lukker jeg også for tilmeldinger til min medlemsgruppe. Det her, det er jo sådan lidt en smagsprøve på, hvad man kan forvente sig i min medlemsgruppe. Og det her, det er jo bare en lille bitte bid af, hvordan et modul kunne se ud. Et modul er meget større i medlemsgruppen, end det er her. Så, men så meget kan vi ikke nå på en uge, og så vil det bare virke overvældende i stedet for. Jeg vil lige bruge 5 minutter på at se, om der er nogen, der har nogle spørgsmål i forhold til det her med at strikke 2 masker sammen. I morgen, der skal det handle om at strikke 3 masker sammen. Så det er jeg rigtig, rigtig spændt på. Sådan der. Og der er nemlig lidt forskydelse, så derfor så venter jeg lige lidt. Prøv at se, nu har jeg allerede strikket 2 riller her. Så strikker jeg den sidste. Jeg strikker den sidste retpinde nu, og så lukker jeg af for vrangsiden. Og så har jeg min lille prøve. Og så kan man jo enten sætte et lille Manila-mærke på. Jeg foretrækker jo selv at sætte malertape på bagsiden, hvor jeg lige skriver, hvad det er, jeg har lavet. Det er ikke kønt, og det er ikke Instagram-venligt, men det er meget nemt. Og de falder ikke af, og de bliver ikke krøllet. Og hvis jeg skulle vaske min prøve, så ville de også bare blive siddende, så det er så dejligt. Sådan der. Eller ikke på bagsiden. Jeg sætter dem sådan ligesom rundt om den her strimmel her. Og hvis jeg hæfter ender, så sætter jeg dem på bagsiden. Godt. Sådan der.
Og jeg laver bare en almindelig lænkeaflukning. Den kan jeg lige få med også. Sådan der. Og når ugen er omme her, så har jeg jo en forhåbentlig et par prøver liggende i forskellige typer af ind- og udtagninger. Og vi starter jo med indtagningerne, og så når vi videre til udtagningerne her sidst på ugen. Sådan der. Og så de sidste to maskerne, jeg strikker frem og tilbage. Dem strikker jeg altid sammen. Ja, Inge, jeg ser din kommentar nu her. Den er rigtig god. Og jeg læser den højt lige, når jeg har strikket de her to masker sammen her. Og trukket over. Fordi så kan jeg nemlig forklare. Fordi Inge, hun siger her, måske skulle du fortælle, hvorfor du starter med retmasker og laver kanter på strikkeprøver. Gør det selv, efter du har lært mig det. Ja. Jeg laver jo de her kanter her på mine strikkeprøver og arbejder inden for mine kanter. Og det gør jeg, fordi det er super tydeligt at se, hvad jeg laver. Og så ruller det ikke. Så jeg har sådan en flad strikkeprøve her. Hvis det herude det bare havde været helt almindelig glat strik, så havde det hele sådan krøllet sig sammen og lagt sig sådan her. Og så kunne jeg ikke rigtig se, hvad jeg lavede alligevel. Og den her ende her, den ville krølle op, og den her ende ville krølle sammen. Så det er simpelthen hovedårsagen, og jeg starter altid. Man kan også bare bruge to, men jeg kan godt lide tre. Jeg er sådan en tosse, så for to det virker ikke for mig. Men man kan også bare tage to riller og to retmasker i siden. Jeg kan rigtig godt lide tre, det synes jeg er pænt. Der er også nogen, der laver det med perlestrik. Det er vanvittigt pænt. Men så skal jeg tænke for meget i forhold til, når jeg laver videoer. Så når jeg er færdig med sådan en prøve her, så kan jeg også godt lide at lige give den lidt massage her. Det gør jeg faktisk med alt mit strik. Så er der nogen, der siger, er du ikke bange for at rive i det? Nej, det er jeg ikke. Det er jo uldgarn. Det er jo ikke papir. Sådan der. Se, allerede der begynder maskerne at falde lidt bedre. Og den her tykke maske herover, jeg tænker, det er der, jeg har splejset garnet. For jeg har strikket lidt i rester. Så kan jeg lige se her, det synes jeg ser træls ud. Sådan har I det garanteret også, ikke? At, hvorfor gør den det? Så vender jeg mit strik om her. Sådan der. Så prøver jeg at se, om jeg ikke kan få fat i den her inde på vrangsiden. Jeg tror, det er den her, fordi det er lidt tykt her også. Så vender jeg den om igen. Ej, hvor pænt, hvor det hjalp, var. Det kan man altid lige gøre. Og det er, fordi jeg havde ikke fået det ordnet ordentligt mit garn. Jeg havde bare splejset det. Og ja, og Kirsten, hun siger, at jeg kigger på det i morgen formiddag. Det var en rigtig god idé. Så. Men det her, det var, hvad jeg havde her i modul 2 til jer, der handlede om indsendinger, hvor man strikker to masker sammen. Og så vil jeg sige tak for i dag, og jeg glæder mig til at se jer igen i morgen. Ha' det rigtig godt. Hej hej.